I 2019 der går Verdens Sundhedsorganisation sammen med dets medlemslande, og her anerkender de på baggrund af talrige klinikere, der fortæller omkring, at vi har en ny sårbar gruppe, og det er en gruppe, hvor gaming bliver alt overskyggende, og det bliver invaliderende for det liv, som de ellers kunne leve. Et liv med arbejde, uddannelse, familie, børn, etc. Så de anerkender, Verdens Sundhedsorganisation anerkender gaming disorder tilbage i 2019. I 2023 der ser man gaming disorder i den nye diagnosehåndbog ICD-11. Gaming disorder er også anerkendt som en lidelse. Og det vil sige, at du kan sagtens have et super sjovt gaming-forhold, hvor det er fuldstændig naturligt. Men på et tidspunkt, og for nogen, så bliver gaming så stor en del af deres liv, at det kommer til at opsluge alt andet. Og på et eller andet tidspunkt, så bliver det funktionshæmmende. Det kommer til at stå i vejen for det liv, som vedkommende ønsker at leve. Og her har man så anerkendt, at gaming disorder, det skal være en diagnose, som man kan få noget professionel hjælp til at komme ud af den diagnose. Der er nogle symptomer, man skal opfylde. Det er blandt andet, at det skal være ude af kontrol, hvad angår varighed, frekvens, hyppighed, etc. etc. Gaming skal også stå i vejen for uddannelse, arbejde, familie og venskabelige relationer. Og så skal man spille, selvom man godt ved, at det her det forværrer ens situation. Og så skal det her adfærdsmønster være stået på i mere end 12 måneder. I kan godt høre med de symptomer, der er ikke én årsagsforklaring. Det er os som voksne, ansvarlige, forældre og fagpersoner, der skal finde ud af, hvad er det i vedkommendes liv, der har forårsaget, at behovet for at flygte ind i en anden identitet, i et andet univers med en anden bevidsthed, er blevet så stort, at gaming har fået lov til at faktisk frastjæle hele det analoge liv, der hvor livet faktisk også giver rigtig god mening.